Hvad så sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi nogle gange spille noget 8. Og ja, vi skal... Ja. Ja. Spille det her panel til Shootouts 2. Og jeg filmer den på juleaften. Fordi den har noget med jul at gøre, men... Jeg lavede en julevideo, men den gik ged i den, så nu kan jeg ikke nå det, inden jeg skal afsted og fejre jul. Så nu optager jeg lige hurtigt en video. Og så, ja. Så glædelig jul til alle ude. Også lavede jeg en rigtig julevideo. Så jeg glæder mig jul. Og lad os se, om vi kan vinde! Og så skriv gerne ned i kommentaren, hvad I får af julegaver, hvis jeg ser den efter. Det der, når jeg trykker på den, så bliver den ikke reddet. Men skriv gerne, hvis I ser den efter, hvad I har fået i julegave. Eller bare skriv i morgen, hvad I har fået. Det vil jeg ikke redde nyde. Jeg skal nok lave en video, hvad jeg får. Okay, ja. Venstre skøjten, let's go. Det var simpelthen, det var højre ben, men i venstre side. Det er Danmark mod Skotland her, jeg er Danmark, lad os se. Danmark. Kasper Schmeichel. Og når jeg skyder, så Joachim Mæhl, og som han ikke skyder. Åh, nej, det var ikke Joachim Mæhl, det var William Quist. Okay. Okay, vi siger, når vi skyder, så vi Kasper Dolberg, når vi målmand, så vi Kasper Schmeichel. Men ja. Vi starter ud med at vinde her, så det er bare rigtig fedt. Nu møder vi Argentina. Jo, VM, man kan spille. Man kan ikke spille EM. Ej, jeg misser. Ej, hvad? Vi ligner han nu her, vi jogger oven i bolden. Hvad er det her? Se der. Der. Let's go. Skal vi ikke bare lige... Nej, hvad fanden? Åh. Hvis... Tegnet, man kunne gøre, hvis man holdt den inde, så den blev højere og bolden. Hvad? Hvad? Hvordan gik den i mål? Let's go. Så nede her i højre side. Hvad der står, man der brændte. Point er i 600. Se, jeg sætter min ny i venstre og lyd i højre. Jeg har ikke lavet lyden fra det her spil, men det har jeg heroppe. Der! Det er den sådan noget redde. Men hvis vi kan redde den nu, som vi nok også kan, så skal vi, hvis vi scorer her, så er vi vundet. Hvis Argentina misser nu, så er vi vundet. Men det er jo sikkert ikke, at ja, den kan jeg ikke redde. Jeg ved, det gør den aldrig, og selvom jeg gør det rigtigt. Så ærgerligt. Fordi jeg ved bare, nu skyder jeg i midten. Let's go! Jeg er ikke lavet på en inka, tror jeg. Og helt op i krogen, og vi vinder også over Argentina. Her er så... Det kan jeg ikke gå for, men der er reklamer jo. Lad os se. Nu skal vi møde Russia, for jeg var her til sidst. Argentina har tabt to kampe i streg nu her. Så ser vi lige kan slå Rusland. Vi er jo sikret videre, fordi der er to, der har 3 point. Skotland og Rusland. Hvis bare Skotland har haft 6, så var vi sikret videre. Og det var det også. Andy. Der, let's go. Fedt nok at vinde. Jeg har prøvet at vinde 2 gange, og så en gang har jeg tabt i finalen, og en gang har jeg tabt i semifinalen. Og vi fører 3-0 nu. Jeg har misset noget. Ja, ja, han misser 3. Rusland misser 3, og jeg scorer på 3. Jeg går videre med Skotland på anden pladsen, og Rusland og Argentina er ude. Argentina tabte mod. Så nu er der Ungarn, Schweiz, Nigeria mod Polen, Chile mod Kroatien, Kamerun mod Serbien. Er det Sydkorea mod Sverige, Danmark mod Tyrkiet, Østrig mod Skotland og Paraguay mod Colombia. Jeg tror det er Sydkorea, jeg tror ikke Nordkorea, men der stod kun Korea. Men vi møder Tyrkiet, som vi slog ud i kvartfinalen i EM. Og vi skrider den her flæn, den her. Lad os håbe, de kan få revanche, men det skal ikke under mig. Eller hvad? Han skyder mig lige i hovedet. Skyder lige... Skyder til... Ah, den
Nej, men han hopper i hjørnet, men han kan redde den der. Det er ikke særlig godt. Så skal man skyde den helt ind i midten. Ikke så det der var ikke helt ind, men det var ikke lidt længere ude til venstre. Men det er åbenbart nok lidt dumt, tror jeg. Den der går. Og nu er det mest på tredje. Så hvis jeg bare lige scorer. Ah, den rammer stolpen, tror jeg. Nej, det gør den ikke. Venner, de scorer heller ikke. Så vi ved. Og Ungarn slog. Okay. Den samme reklame igen. Harry Potter på HBO. Ungarn slog Schweiz ud. Polen slog Nigeria ud. Kroatien slog Chile ud. Serbien slog Cameroon ud. Sydkorea slog Sverige ud. Danmark slog Tjekkiet ud. Østrig slog Skotland ud. Og Paraguay slog Colombia ud. Så vi skal jo desværre ikke møde Sverige. Vi skal møde Sydkorea. Der misser vi. Jamen, jeg hader det, synes. Og så laver den tunnel på mig, selvom jeg vælger at gå ned. Så irriterende. Og den bliver... Vi skal ikke ryge ud med fucking Sydkorea. Please. Okay. Tak for det, vi gjorde det. Jeg burde have reddet 2 ud af 2. Men tak. Men ifølge dem, så går den der ind, og selvom jeg er nede ved den. Tak, endelig et miss, og et goal tunnel på målmanden. Så kan jeg lige gøre det så. Se tunnel. 2-2. Hvor er det fedt at redde den. Let's go, okay. Et spark tilbage. Jeg skal bare score nu. Og det er klart, det er klart, det er dejligt. Jubi. Jeg kan ryge ud. Let's go. Okay, hvis de misser nu. Lad nu. Jeg trykker ellers på den røde der. Nej, ikke mis, tak. Okay, jeg vil gerne vide, jeg har tid til det. Jeg kan snakke afsted jo. Lad nu så! Helt seriøst, det er jul. Giv mig nu en julegave i år. Tak. Vi ved, at vi slår Sydkorea ud, men det går op på et hængende hår. Lad nu. Okay, reklame igen. Men stæk den sammen. Lad os se. Ungarn slog Polen ud, Serbien slog Kroatien ud, Danmark slog Sydkorea ud, og Østrig slog Paraguay ud. Så vi skal møde Østrig nu. Her i semifinalen. Og Ungarn skulle møde Serbien. Mærkeligt simpelthen, men vi startede ud med en miss. Og jeg tog den her ud og få reddet den. Måske skal jeg altid gøre det igen. Let's go. Fyre jeg gik præcis der, hvor man vil have den. Ej. Jeg vidste mig. Sådan altid røddet. Den bliver overreddet, altså. Come on. Hvad? Altså, helt seriøst. Tak. Okay, hvis de misser nu, så har vi vundet. Og der er vi i finalen. Ungarn slår Serbien nu. Finalen er mellem Ungarn og Danmark. Hvem skal blive champion? Det skal Ungarn. Jeg ved bare, det kommer til at kunne gå alt det her. Jamen seriøst, hvorfor altid i finalen? Jeg må bare ikke vinde, selvom det er jul. Nej, tak. Og den bliver heller ikke reddet, også selvom jeg trykker på den rigtige sted. Come on, man. Okay, I lost.
vi råd tiden. Ja. Ja, og vi bliver op anledningen, det er selvfølgelig en reklame. Og det synes jeg latterligt. Det er så fedt med en spændende finale. Sådan noget der. Det er bare sygt irriterende. Og få sådan en finale, hvor man bare taber. Så det er bare meget irriterende. Nej, naja. Lorte julevideo. Der skal nok komme noget bedre video. Elsker julen. Måske ikke lige julevideoer, men i hvert fald videoer. Video, hvad for gør jeg for? Og så vil jeg bare sige, tak fordi I så med på den her video, og I må meget gerne have en glædelig jul. Hej!